velkommen til. I dag skal vi prøve noget helt nyt. Vi skal prøve at spille GTA, det nyeste, det der heist, der jeg kan fucking ikke finde ud af at udtale det. Det er også lige meget. Og det er... Hvad fanden sker der? Fokusere nu. Fokusere. Sådan der. Og vi mangler simpelthen kun én. Nej. Jeg er vist allerede i gang lige om lidt. Så det bliver vel sjovt, og jeg er Rosendal 2. Level 22. Jeg ved godt, at jeg ikke er særlig højt hjemme, men sådan er det sgu da. Og vi skal simpelthen prøve det. Det er helt nyt. Jeg har lige opdateret min PlayStation, sådan at jeg kunne spille det. Før i tiden kunne jeg nemlig ikke spille det, og det synes jeg, var pisse irriterende. Så det glæder jeg mig til. Kom nu. Nu må det gerne virke. Sådan der, virk nu. Godt. Vi skal bare have 4 joinet. Eller mere, flere. Og HS, det står simpelthen for heist, tror jeg. Jeg kan ikke finde ud af udtale, jeg ved ikke hvorfor. Det er det nye, hvor man kan røve banker og banker og alt sådan noget. Så det glæder mig til. Og hvis der er bedre lyd, så er det simpelthen fordi, jeg sidder og taler ind i mikrofonen lige nu. Så det er godt. God lyd giver bedre subscribers. Ja, kom nu for helvede. Her er simpelthen 2 politibetjente. Og vi er som småt ved at være klar. Ja. Nå, ready to play. Måske skulle jeg trykke på den. Her kommer vi så. Ready to go. Alright, hvor skal jeg hen? Oh, this is my car. Det er min bil. Jeg skal bare hen. Vi har 2 hold, siger han. Kør nu for helvede. Det gør jeg sgu da bare selv. Godt, nu chiller jeg. Jeg skal have nogle monies. Ja, vi kører her nu og skal til at røve sådan en bank i GTA Online. Nu er det bare at komme i gang. Håber virkelig snart, de andre de også kommer. Ellers så er det pænt nederen. Hvis jeg skal til at... Brrrr. Jeg går ind på forkerte side. Alright. Ready to go. Yes. Okay, vi tager den med ro her. Vi tager den simpelthen med ro her. Okay, der er ingen grund til det. Yes. Oh god. Okay. Jeg tror måske vi skal op. Se, lige om så dør jeg. Okay, jeg skal
Super. Jeg redder ham. Alright, alright. Vi har den, eller han har den. Så er jeg på vej herop nu. Oh fucking god, mand. Jeg tror måske, at det var lidt dumt, jeg stødte mig herop. What the fuck, han har den allerede. Godt, han har den. Ja, det er godt. Godt. Super. Jeg redder ham. Kør. Kør. Oh god, hvad fanden har jeg gjort ham, mand? Det er svin. Jeg kan sgu da ikke gøre for, at vi er så gode. Jeg kører her, jeg kører fucking hurtigt. Nej, det gør nok ikke. Men jeg har lige hjulpet ham der. Jeg ved ikke, hvad I synes, hvad jeg har gjort, men jeg har da beskyttet ham en lille smule. Jeg forstod stadig ikke sådan helt rigtigt i, hvad jeg skulle, så jeg prøvede bare at plukke nogle af dem, alle de mennesker, der var deroppe. Når det når på hjernen. Godt, så er vi. Jeg tror måske, vi er på vej derhen til, hvor vi startede, men jeg ved det ikke. Jeg ved, om ham der egentlig er politi efter sig. Ah, for fuck's sake. Hey. Godt, jeg skynder mig derhen, hvor jeg skal hen. Så hjælper vi den på vej. Fuck, han har en hurtig bil, mand. Kom an. Vi klarer den. Nå, det var en bil. Jeg troede, det var sådan noget med, at vi skulle røve penge. Og oh, fuck, sorry, man. Hvor skal vi nu hen? Jeg må gætte, vi skal... Der.
Og der er jeg så på vej hen. Og jeg tænker, det her det gider jeg nok ikke at se på, at jeg kører derhen, så det bliver simpelthen klippet ud. Så vi ses lige om lidt. Så er jeg tilbage, og jeg ved godt, at der ikke går det hele nu, men det er fordi, at nu er vi der meget snart. Det er, vi er her rent faktisk lige om lidt. Så det er nok derfor, at jeg ikke gjorde det her, som jeg nu gjorde. Hvor er prikken? What the fuck? Kom nu herned. Yes, det gør han også. Skal vi derhen eller hvad? Nå, det er op ovenpå. What the fuck? Okay, jeg har ingen idé om det her. Nå. Så hvad skal vi så nu? Okay, jeg fatter ikke, hvor skal jeg nu, drenge og piger. What the fuck? Nå, de kører nok ned til... Hvor så er vi her i samme flok? Wow. Det så meget vildt ud. Ja, jeg skød lige her. Jeg følger bare efter dem. Det kan være, at de har fået en anden rute, og jeg så ikke har. Ah, fuck sake. Oh my fucking god, man. Nu skal jeg væk. Nu er de ude efter mig. Tror jeg. Ja, men jeg tror simpelthen, at vi har vundet den her. Jeg aner slet ikke, hvad det er, der hvad vi skal nu, og alt det pis og papir der. Så tak fordi I så med, og... Ja, tak fordi I så med. Vi ses. Subscribe. Hej.